Og sort, det kan være... Hvad står der? Hvad fanden er det? Lakrids. Skunk spray. Hvad er det? Det er, hvad hedder det, stinkdyr. Stinkdyr? Ja. Ja, vi vil godt sige hjertelig velkommen til vores Jelly Beans smagning. Hver farve har 2 forskellige smag. Enten er man heldig, eller også er man ret uheldig. Det kan være virkelig klart. Den her, den kan smage af... Licorice, hvad er det? Lakrids. Lakrids. Eller også, hvis man er ret heldig, så kan den smage af stinkdyr. Vi prøver. Lakrids. Fy for satan, mand! Ja, den smager faktisk lidt. Ikke? Fuck, det smager. Nej, kan man få selv sådan noget, mand? Fy for satan, den smager, mand. Det lugter. Det smager virkelig super rømt ud. Jeg kan sige, at jeg kan sige, at lakridsen smager til det. Flot, det her. Det er Tutti Frutti. Eller hvis man er knap så heldig, så er det stinkende sokker, altså sure sokker. Jeg ved, om jeg er heldig. Stinkende sødt. Hvad smagte det, Fille? Ja. Ja. Nej, jeg tror det er frutti. Det er også min. Tror jeg. Den er ikke så kraftig. Den er stille og rolig, men Ja. den er ikke sød. Nå, så skal du fandme smage den sorte der. Fy Men for så tror jeg, satan, jeg siger har du. den sådan. Ej, prøv nu den her. Jo. Så er der den her. Det er peach. Hvad er det? Det er fersken. Ja. Fersken. Fersken, eller hvad står der? Nej. V-A-R-F. Bræk. Fræk. Ja. Tør man? Jeg tager ikke den her. Det smager altså bedst. Ja, det gør. Au. Det er dårligt. Fej! Ja. Ej, den bliver siddende. Det går. Lad være med at lugte til det, lad være med at lugte til det. Den første godt. Nej, det er faktisk ikke den første. Ej, den næste, det er en hundelort eller hvad? Fej for helvede, mand. Hvad fanden man siger sådan noget pis? Det er sikkert, det er for at lave noget sjovt og sådan noget. Ja, det er mægtigt. Jeg vil gerne lige vide, hvordan de egentlig får smagen ind i det. Nej, det tror jeg ikke, du vil vide. Det er chokoladepudding, eller... Okay. Hvad står der? Hundemad. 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 Ja. Nej, den kan du ikke være. Er det 100? 200? Ja. Det smager virkelig godt. Det smagte fuldstændig som gave hos Stank ud af kæften. Det her, det er... Hvad står der? Karamel popcorn? Nej, popcorn. Sukker. Nej, Caramel corn. Caramel. Den anden er hvid. Den her, det er caramel corn eller rådden ost. Ej, nej. Er I klar? Nej. Ej. Jeg tager ikke. Det var ikke rigtigt. Hvor fanden skal jeg have det, hvis man er dårligt? Jeg har jo haft en, der smager op, og det er Chris. Hvorfor skal det være i starten? Ved du, hvad det smager? Det smager rigtig rådden mælk. Ja. Jeg vil gerne have den der Chris nu.
Jeg har stadig den der stinkte mund. Jeg har stadig drengemund. Jeg vil gerne have den blå. Det her ved jeg sgu ikke, hvad. Prøv at se. Det der, det Hvad er det for en er af en dem? lime Det eller er bussemand. den her, det Tror jeg. ja, nej. Jeg ved ikke, Nej, hvad det den er lovende bussemand. clippings er. Lovende det clippings. Det er den anden. Er det ikke den med hunden der med... Nej. Vi mangler en til. Nej, den her, den har ikke prikker på. Den er helt, enten er Ja, det vi nej, mangler Den er den der. der. Den er den der. ja. Vi mangler. Og det er den, vi mangler her. Ja. Og det er en bussemand eller saftig pære, tror jeg. En busemand eller en saftig pære. Ja, det lyder sgu fint. Den tager vi sidst. Ja. Nå, men hvad er så? Hvad er den anden? Det er lime eller et eller andet dark lawn clippings, det ved jeg ikke hvad er. Nå. Clippings, det ved jeg sgu ikke. Lau, var det ikke det, de sagde i videoen? Nej, skil nok det. Et lort, lad os se. Kan vi lide den, eller kan vi lide den? Fuck, der var jeg heldig. Lime. Mm. Ja. Ja, det er. Er det lime? Okay, fat. Så er jeg bare den eneste, der sidder med lav. Jeg fik en god, ikke? Smager klar ud. Nå, den her, den her. Hvad er det, den der? Enten rød med eller Nej. Det kan være Kokosnød eller... popcorn eller rådne med. Ja, smør popcorn eller Nej. noget. Er det? Kokos eller babyservietter. Eller babyservier, ja. Der er sgu nok rådne noget. Babyservier, er det ikke også bare lort Det er igen? ikke, det er ikke bræk. Nej, det er ikke brugt. det er det babyservietter, men det smager faktisk ret godt. Det er kokosnød. Det smager fedt. Ja, for helvede. Jeg kan godt lide den. Det er det kokos. Det er sæt, mand. Jeg kan godt lide den. Jeg er faktisk lidt med lille. Jeg tror, den tror jeg rød med. Nej. Mm. Den her, det er enten... Det er enten juicy pære Eller bussemand. eller bussemænd. Jamen, skål. Jeg fik juicy pære. Hvad helvede? Nå. Jamen, den er mig altid sjov. Vil jeg sige? Ja. Det var jeg også. Dejligt at slutte med en bog. For helvede, det var klart. Men det smager ikke særlig godt. Du mangler kun den der rådne, ikke? Jeg tror, det er den der. Men der er Den navn, du bare sagde, der er kun den Det vil jeg der. gerne. Det er enten Det må låne. Tyk dig på den, mand, det var ikke hvad? Hvad er det? rådne. Hvad var det? Hvad var det? Rådne! Bare tanken. Men hvor den er blød? Godt, Elle.